Hej Kasper og Markus fra Venture. Jeg har lige set jeres nyeste vlog, og den vil jeg da meget gerne lige kvittere for og svare på. Først og fremmest, sorry for at jeg ikke holdt mit løfte og sendte live. Det fik vi ganske enkelt ikke mulighed for, følte jeg i hvert fald, fordi jeg kunne fortælle jer lidt om, hvad der skete den dag der til Elevate. Det var en super, super oplevelse. Ja, helt mærkeligt. Det var mærkeligt, fordi det føles egentlig som at møde en musiker eller skuespiller eller sådan den slags kendis, du ved. En eller anden, du måske har set i film eller jeg har hørt bandet siden du var lille eller et eller andet. Det var sådan den følelseagtigt, og det har jeg aldrig nogensinde prøvet, for jeg har aldrig nogensinde mødt nogen sådan idoler på den måde. Så det var helt vildt. Det er første gang, jeg nogensinde har prøvet det. Så sindssygt fed oplevelse. Det, der skete, var, at vi kommer derind, og vi har fået at vide på forhånd aften før, at jeg snakkede med ham Kasper, der laver arrangementet, og han har sagt til os, at de er sindssygt strikse, Garys folk, i forhold til hans tidsplan. Så vi har fået at vide, at vi har et kvarter fra vi kommer ind i lokalet til at stille op og gøre klar og stille vores spørgsmål, pakke sammen og komme ud igen. Og selvfølgelig så vil vi jo gerne have så godt et interview som muligt og stille så mange spørgsmål som muligt til ham. Men vi vil egentlig også gerne lige selv snakke med ham i løbet af den tid der. Og vi havde så fået at vide, fra I kommer ind i lokalet, så går der et kvarter, og så er I ude igen. Fordi så kommer de næste, der skal interviewe om, og han har bare fået lignet interviews op. Og vi kommer så der ind der, og bliver ført om bag ved scenen og kommer ind. Og det er det, jeg har set på min Instagram. Så at jeg går, og Gary kommer ind, og vi går. Og så kommer vi ind i lokalet her, hvor vi skal interviewe ham. Og vi tror jo, fordi vi har snakket, altså inden vi blev lukket ind backstage, snakkede vi igen med ham Kasper, der havde arrangement, og han sagde til os igen det her med, I har altså kun et kvarter fra, nærmest fra, I åbner døren, og så skal I være ude af døren igen efter det kvarter. Så jeg har jo alle mulige ting op i hovedet med, hvad skal jeg nå at spørge ham om, hvad skal jeg nå at snakke med ham om, både i forhold til interviewet, men altså også bare i forhold til mig selv, eller sådan, altså at jeg vil gerne lige i hvert fald have et minut, du ved, til at snakke med ham selv, også om noget, der ikke er aminorelateret, eller sådan, som bare for min skyld nu, at jeg har den her oplevelse, og den her mulighed. Så det tumler rundt om i mit hoved, mens vi er på vej derind, og vi kommer så ind, og det første, der møder os, det er den overraskelse, at der allerede er stillet op. Så de står med kæmpestort professionelt kamera og lys, og der er sat stole op, og jeg får at vide, at du skal sidde herover, og Gary sidder der, og bliver sådan ligesom så genet hen på den her stol her, og sætter mig her. Og så sidder jeg der og tænker, okay, men er vi gået i gang nu med vores 15 minutter, eller altså kører kameraet, skal jeg gå i gang med at stille spørgsmål, eller det går simpelthen så hurtigt alt sammen, så jeg spørger, er vi gået i gang? Eller hvad, altså hvornår starter vi, og de siger så, det er lige om lidt, og så alle siger lige klar, og Gary sidder og klapper, og så går vi sådan set i gang, og så stiller jeg ham de spørgsmål, jeg nu har med, og det bliver vi så færdige med inden for sådan, jeg tror interviewet i alt tager måske 11 minutter. Og det er også fordi, det er svært for mig i øjeblikket at sidde og vurdere, hvor lang tid vi har brugt, og jeg ved bare, at vi har det her kvarter, og jeg skal også nå selv lige at stille ham et personligt spørgsmål og snakke lidt med ham. Så jeg sidder sådan lidt og tænker, okay, hvor lang tid bruger vi ham? Så han snakker jo rimelig længe, hver gang man spørger ham om noget. Så ryger vi ud igen, eller altså så bliver vi færdige med interviewet. Og så snakker vi en lille smule med Gary, og tager billeder med ham og så videre, som jeg har set på Instagram og alle de andre steder. Og så er vi ude igen, og så kommer de næste ind. Og det er simpelthen det er på grund af den måde, det sker på, og hele det forvirring, det er at sætte op, at jeg når simpelthen ikke at tænke, jeg skal lige have sat min Facebook Live til at have instrueret en af dem, der står, jeg havde jo hele teamet med inde i lokalet også,
til lige at optage Facebook Live i mellemtiden. Det burde jeg selvfølgelig i bagklodskabens lys have gjort, inden vi kom derind, lige have sagt det her, så skal du bare trykke her, og så kører det. Men jeg ved ikke, om I vil forestille, det kan I sikkert godt, nu hvor I selv er så store fans, selvom der selvfølgelig ikke er nogen af jer, der er større fan, end jeg er, så kan I sikkert godt forestille jer, at adrenalinen kører rundt, og man prøver bare egentlig at holde fokus på det, man skal have ud af interviewet. Jeg prøver at holde fokus på de spørgsmål, jeg har med, som jeg skal stille for Mino. Jeg prøver at holde fokus på, hvad jeg selv skal have ud af interviewet. Og i hele den forvirring, og i hele det her setup, og hele det her med, at vi har fået at vide, at det skal gå pisse stærkt, og vi kun lige har præcis de her 15 minutter, og tror jo, at vi selv skal til ind og stille op, og stille stole op, og gøre det hele, så forsvinder den tanke simpelthen ud af mit hoved, at jeg skal have live på. Og kommer faktisk først i tanke om det bagefter, efter vi er kommet ud, efter vi har stået og sagt til hinanden, ej, hvor var det vildt, og sådan nogle ting. Og jeg sådan kommer lidt til mig selv, så tænker jeg, nå ja, fuck, vi skulle også have optaget live. Så sådan er det, når der sker sådan nogle ting. Jeg kan sige, jeg fik alt det ud af det, jeg gerne ville have, og der kommer også et rigtig fedt interview ud af det, og der kommer en rigtig fed vlog ud af det til Jagten på Saxis. Så sorry guys, til gengæld så fik jeg altså jeres to spørgsmål snedet med ind i interviewet, så der synes jeg alligevel, at jeg har givet jer lidt ud af, at jeg nu havde fået den mulighed her. Så tillykke med fødselsdagen, Kasper. Jeg håber, den var god, på trods af, at du ikke fik lov til at se Gary Vaynerchuk interview. Det skal du nok få lov til. Jeg regner med, at jeg selv får redigeret den her vlog i løbet af weekenden, og så kommer den i næste uge. Jeg kan i hvert fald se på det hele. Jeg får ikke noget i aften, fordi jeg er travlt optaget med at lave alle Saxis-videoerne om til podcast og få dem lagt ud på SoundCloud og iTunes og på vores egen blog. Så det er det, jeg kommer til at gøre i dag, og så kommer jeg til at bruge hele weekenden på at lave vlog med Gary Vaynerchuk. Så, fortsæt det gode arbejde, fortsæt med at følge med, jeg følger i hvert fald med i jeres, kan I se nu, så vi ses, drenge.